Hej Mathilde, nu skal du høre. Vi har fået Carl ind, som har fået kemo for et par dage siden, og han kommer så ind her til morgen, fordi han har fået det generelt bare fået det dårligt. Han har så selv målt temperatur derhjemme, og det viser sig, at han har feber. Vi har taget vinyler, herefter han er blevet indlagt, og vi har givet ham 3 liter væske. Han har nu en respirationsfrekvens på 28 og en sat på 92 uden ilt. Vi har målt blodtryk, og det var 83 over 42 og en puls på 112. Vi har også målt hans temperatur igen, og den er nu 38,7. Og jeg synes egentlig, at han ser noget bleg ud, og han har det stadigvæk ikke særlig godt. Nej, det kan jeg da godt se. Det var godt, du ringede. Jeg tænker, at vi lige skal sætte nogle ting i gang. Jeg kan jo høre, at han hoster lidt, og så har han jo feber. Så jeg synes, vi skal starte med at give ham noget ilt. Og så synes jeg også lige, vi skal have noget ekspektorat taget fra til D+R. Og så må jeg egentlig også gerne bestille et røntgen af thorax. Så skal jeg høre, om du kan tage en A-punktur bagefter. Og så skal vi også have lagt et kateter. Og så synes jeg egentlig, vi skal starte ham op i noget piptazo bagefter. Og så sætte bare en liter væske mere op. Jeg skriver det lige ned en gang. Hvad skal han have for noget væske? Vi har jo givet ham 3 liter natriumklorid. Skal han have noget, der er mere tykt? Ja, det er jeg faktisk lidt i tvivl om. Jeg tror lige, jeg ringer til min bagvagt. Mathilde, jeg synes ikke rigtigt, at han har rettet sig efter alt det, vi har gjort. Hans værdier er stadigvæk de samme. Ej, ved du hvad, det synes jeg heller ikke. Du må meget gerne tage en ny A-gas, og så ringer jeg lige videre til min bagvagt og måske til intensiv. Hej, det er Jonathan, intensivafdeling. Hej, du taler med Mathilde, hæmatologisk forvagt. Hej Mathilde, hvad kan I hjælpe dig med? Jeg ringer til dig, fordi jeg har en ung mand på 24 år, som kom i morges. Han er kendt med AML i pani, efter han går i kemoterapi. Jeg mistænker faktisk også, at han har en pneumoni lige nu, som jeg har behandlet ham for med piptazo. På trods af, at jeg har givet ham 4 liter væske, har han stadig et ret lavt blodtryk på 80 over 40. Og jeg har lige taget en ny A-punktur, som stadig viser, at han har laktat på 3 og hemoglobin 4,1. Han har stigende respirationsfrekvens, og han bliver tiltagende konfus, så jeg er altså lidt bekymret for ham. Jeg har lige talt med min bagvagt, og han har foreslået, at jeg ringer til dig og spørger, om vi måske skal give lidt kolloid eller albumin. Ja, men angående dem med vaske, der er nogle af mine kolleger, som vil synes, at det er en udmærket idé at give noget tykkevaske, efter man har givet så meget krystallid eller tyndevask, ud fra nogle fysiologiske overvejelser om at trække vaske tilbage ind i blodbanen. Men jeg synes ikke, der er ikke noget evidens, som kan hjælpe os med det lige nu. Altså, jeg tænkte på, hvad med blod? Jeg synes, han ligger jo på med en hemoglobin på 4,1. Skal vi begynde at overveje at give ham noget? Ja, det er rigtigt nok. Hans blodprocent er lav. Jeg kan ikke huske, var det ikke 4,1? Ja, normalt transfunderer vi den, når det er under 4,3, men han har fået temmelig meget vaske, så han er nok dilateret lidt, den der hemoglobin. Og hvad med steroid? Ja, hvad der angår steroid? Ja, det kan man godt overveje. Ikke? Vi vil helst, normalt vil vi overveje at give steroid til de her patienter, når de får pressestoffer, men igen, det er ikke klokkeklart, hvordan vi skal håndtere nu. Det redder nok ikke liv, men igen, det kan være en god idé under vis omstændighed at give steroid behandling de her patienter. Hvad med C-vitamin og tiamin? Jamen, angående C-vitamin og tiamin, det kan man godt. Selvfølgelig, det er gratis at give, og det har ikke de store bivirkninger. Og der er nogen, som vil påstå, at det faktisk det kan hjælpe de her patienter. Der har været en stor diskussion inden for litteratur inden for det sidste halve års tid. Så ja, hvorfor ikke give det? Vi skal lige gå gøre alt, hvad vi kan for den unge mand. Han lyder som en rigtig dårlig. Nå, men det lyder som, han skal have noget hjælp fra os. Jamen, han har nogle tegn på organdysfunktion med bevidsthedspåvirkning og en laktat, som er lidt for høj. Han blodtryk, som er lav. Kun hvad han skal komme ned til nogen norinlim behandling. Vil det være, jeg kommer lige op og kigger på ham, og så kan vi tage ham fra top til tå, og så kan vi i mellemtiden også prøve at finde en plads til ham hernede på intensiv.